Der er truffet omfattende tekniske sikkerhedsforanstaltninger, men ministeren har endvidere anmodet mig om at lade nemlig pålideligste og dygtigste medarbejder at overtage bevogtningen. Det er dem, Mortensen. Tusind tak, sir. Jeg har tillid til dem, Mortensen. Tusind tak, sir. Jeg har store planer med dem. Tusind tak, sir. Ministeren interesserer sig personligt for sagen. Så? Udvær med dem. Så?